så er kraftet med tilbage nu, og der er ikke mere pis på den, mand. Nu kører vi Mewtwo. Vi holder os til det. Nu pløjer vi lige op i Master, og så snakker vi ikke mere om det. Ikke mere pis. Kan I lide den nye startskærm? Det er fedt, var. Kæmpe skærm. Kan I se, hvad der hænger af rød om bag på væggen. Men skal vi ikke bare komme i gang? Jeg går ind og fyrer op for noget Mewtwo nu, og så pløjer vi bare hele vejen til Master League. Og så kan vi prøve noget sjovt. Men nu skal vi lige op i Master League. Jeg gider ikke hænge hernede mere. Så lad os bare komme i gang og se, hvad det kan byde på. Og se om Mewtwo ikke kan få os vej nu. For helvede, jeg gider ikke. Jeg er stadig, det er 2 dage siden, og jeg er stadig pisserasende, altså. Nu kører vi ikke. Ikke mere fucking pis. Jeg skal nok prøve at være med banden for meget, men fuck, mand. Det hænger i mig, det der. Så tager vi også lige vi tager lige en snul og slapper af. Holder være med det. Ellers, nu gør jeg det lige. Det er lækkert for mig. Men lad være med det. Det er pisse usundt. Men jeg er en gammel mand. Jeg har alligevel ikke mere at hænge ved for, udover at komme i Master League åbenbart. Og selvfølgelig hygge med mine venner. Jeg regner med, at vi går op og skyder noget POV i morgen, hvor jeg pakker jeres kort. Og hygger med det. Det synes jeg skal gå ind og se. Det er sådan godt lige at falde i søvn til. Lægge chill til. Bare hygge jer. Og nyde lidt video. Og jeg synes, det er sjovt at skyde. Forhold til det her er også sjovt, men det er noget andet. Men vloggen, den er sådan lidt mere livlig, ikke? Det er mennesker, og vi hygger, og ja, god stemning. Skal vi ikke lige gøre sådan her? Det må være det, vi gør. Og så starter vi med en tur. Så ser vi, hvad fanden de finder på. Jeg tænker, vi skal i gang i Ariana bagefter. Træk til vi har 8 kort i hånden. Så ser vi lige, hvad de spiller. Om det er græsdæk, eller om det er Terrorbox. Det er Terrorbox. Er det Raging Bolt? Sådan fandme hård. Okay, de svinger bare. Stærkt. Vi skal i gang med noget hokus pokus nu her. Ja tak. Ja tak. Kører vi Ariana. Bum. Og så trækker vi til vi har. Ikke gerne have de orden, mand. Smider sgu lige. Nej, vi kan lige gøre sådan her selvfølgelig. Prøv noget her. Rocket Energy. Så langt, så godt. Bare finde en måde at... Ja, det kan lade sig gøre næste tur. Nu må vi se, hvad de gør. Det kunne være fedt at få fjernet den der i hvert fald. Især hvis det er Raging Bolt, fordi de giver 70 i skade for hver energi, de discarder fra deres Pokémoner. Så den vil være rigtig rar lige at få ud, hvis det er det, vi er ude i. Det svinger allerede i 210 med Raging Bolt. Bare ved at discard for den her. Så den vil være rigtig god at få nu. Jeg føler, vi er tæt på. Hvad føler jeg på? Kangaskhan. Okay. Ultra Ball nu vil være. Jeg skal selvfølgelig have en energi til dem. Det burde vi kunne få. Ja. Ja. Maximum Belt vil måske også kunne gøre det. Der tager vi den vej og slår den ihjel. Nu ser vi lige, hvad han smider ned. Okay, han er klar. Hvad har de brugt det? De brugte Arven. Det er fint. Okay. Det er fint. Det er fint. Jeg skal bare lige finde en måde at komme op her. Lige for en lille determination vil være bedre. Som sendt fra himlen, var. Er det grådigt? Jeg ved sgu ikke, om det er.
tror vi på en Archer. Over. Det kan vel ikke være så svært at trække maximum build over en energi, hva'? Det er det eneste, jeg beder om. Ui, vi er tæt på. Ja. Hey. Er det bare at slå på puklen, måske? Det tror jeg, det er. Og så håber på, at de ikke knocker os næste tur. Men det gør de nok med. Lad os se. Ej. Det var lidt for juve der. Jeg skulle have taget stille og roligt, bare slået med en af edderkommerne. Det skulle sgu nok. Nå, vi laver vores fejl, så må vi bare videre, hvis det går galt. Vi har ikke tabt helt endnu. Det har vi altså ikke. Og han har en lille hånd. Jeg kan håbe på, at han hiver den ud, og... Ja, så kan vi bruge Giovanni til at hive Sivslund ud med en edderkop, og kun have one price i spil. Eller er de gået ud? De tør måske ikke at spille mod mig. De har set, hvor fucking sur jeg bliver. Det ser sgu ud til, at de har forladt spillet. Ja. Nå, men... tager det stille og roligt. De gav op. Nemt. Videre. De der indscreens der, jeg skal stoppe. Vi climber lidt. Jeg kan se, at jeg har spillet lidt. Jeg kunne ikke lige tåle, vi var røget ned, så jeg var lige nødt til at komme op igen. Nu kører vi bare videre. Vi er der snart forhåbentlig. Altid tales, ikke? Det er meget nemt. Ja, tak. Og så bare bede om det, så... Ja. Og helst ikke starte med den inden jo. Lad os håbe på, at vi trækker en Proton. Eller en Transceiver, så vi skaffer Proton. Jeg prøver også i virkeligheden at købe rimelig pimpede kort med nogle af de her. Især den der er jo forfærdeligt dyr. Den koster sådan 4200 stykket. Så jeg har ikke lige 8400 smidt efter dem. For helvede, en video. Ej, nej. Og vi kan jo ikke engang angribe, fordi vi skal bruge 3 på bænken. Nej. Så skal vi tage den, så vi kan hive noget andet ind. Med Giovanni, hvis det er, det går helt galt. Det tror jeg altså, jeg er sgu bange for, at vi... Nu ser vi. Det kan også være, at vi er heldige. Men vi skal godt nok... Proton nu vil gøre rigtig meget. Kom nu. Tak. Siger jeg bliver altid så stresset over de andre, men de er jo lige så... Eller jeg er lige så langsom. Okay, det er en græs-satan. Er det Mega Meganium? Det kunne være lidt svedigt. Please Proton. Det vil gøre rigtig meget.
De kan tage så lang tid, de ture. Og så lang tid der ikke engang gået, det er bare mig, der bliver skide utålmodig. Jeg kan jo følge med herovre, jo, hvor lang tid de har brugt, kontra hvor lang tid jeg har brugt. Ja, kom nu. Du finder, det er flot. Hele udviklingslinjen, eller hvad? Ingen skid ud af, man. Og han slår den vel ud næste gang. Jeg skulle måske... jeg skulle ikke putte energi på, jo, så har den givet mindre i skade. Jeg tror, vi bliver nødt til at bare se, om vi på en eller anden måde kan forlænge spillet. Jeg tror det ikke. Her ballon. 200 retreat cost. Det er jo dejligt nemt, var. Så de kommer tilbage. Hygge sig. Ind med video. Vent på, vi trækker en proton. Det var mega Mangenium. Jeg tror sgu ikke engang, vi kan slå med det maksimale bælte. Der er fandme også langt til at slå max lige nu Mewtwo. Det har været en ret fest start. Ja. Yeah. Vi er bare nødt til at ende. Og så kan det være Mimikyu må i spil. Men jeg føler ikke rigtigt, at vi kan få... Nu er det ved at slutte der. Ja. Fy for satan. Nu spiller vi færdig. Tror jeg. Det kan også være, at vi bare går ud. Slår den. Nu ser vi lige, hvad den slår. Hvis den one-shotter Mewtwo, så kommer han jo til. Ja, GG, mand. Jeg skal komme videre. Hold din kæft. Vi skal op på 510 bare for Eternatus. Det kan lade sig gøre. Skal bare lige have en bedre start. Det er også det, når man går et, så kan man ikke spille nogle andre supporter. Men det er bare så godt at få Proton ud og få ladt bænken op. Og chancen er altså rimelig stor for, at det kan lade sig gøre. Så det burde være muligt, men for fanden, når det ikke virker. Gør det ondt helt ind i sjælen. Nu skal vi lige have det til at poppe af her. Perfekt starter. Og ja tak. Det var det så overhovedet ikke. Vi prøver bare igen. Det gør de også. Hvad skal vi spille mod? Nej, det var virkelig også en fesen starthånd. Ej, hvor dejligt. Ild. Ja. Det kan vi altid trash. Med at trække den ud og smide den anden ind. Nu ser vi.
Ja, det er bare ren Blaziken, eller er det Dragapult? Nå, det er Greninja, der sniper bænken. Perfekt. Kom med de Grand Tree. Okay, Evo. Mhm. Mhm. Spændende. Der. Eller bare, men han sniper det hele nu. Det må vi bare erkende. Ja, lad os bare begynde at slå fra os i hvert fald, så må vi tage den derfra. Se hvad der sker. Det kan også være, at de ikke har noget på hånden nu. Vi kan være heldige. Men... Køn en til EO. Er vi så heldige? Fordi så har vi en masse lidt tid til at komme i gang her. Spændende. Det gør han sgu. Interessant. Rigtig interessant. Er det ikke damage? Det er ikke damage counters, vel? Nej, det er damage. Så virker Articuno ikke. Men vi kommer 2 priser foran nu. Ja, der er jo noget tools, men nej, vi har der ikke. Hvorfor kan jeg ikke engang huske det? Nå. Vi er næsten nødt til at touche, men... Jeg tror altså bare, vi er nødt til at... Rockets. Den er Terra jo. Så vi kan faktisk få Mimikyu noget næste tur, hvis det er, vi får brug for det. Jeg tror ikke, vi skal tage til at tørke og smide Mimikyu noget endnu. For jeg tænker, han kommer til at gå efter den. Og så vidt jeg... Er den ikke weak til Psychic? Den dumme frø? Jo, den er. Så Mimikyu one-shotter den. Hvilket er... crazy nok. Spændende. Så ser vi om vi har både Ultra Ball og Pokepad. Hvis han spiller Iono nu, så er vi lidt på røven, men hvis han ikke gør så lige meget hvad, så burde vi kunne få Mimikyu en egen grib. Det gør han ikke. Stærkt. Så burde der være vej til Mimikyu her. Og hvis han ikke får andet ned, hvad counter catch han ind? Okay. Det skal du gøre. Nu gør vi noget sindssygt. Nå, er I klar? Nu laver vi Hokus Pokus. Tager Mimikyu. Smider en energi herop. Trækker tilbage. Smider Mimikyu ind. Den kan nemlig kopiere Terra Pokémoners angreb. Og... jeg tror faktisk lige, vi gør sådan der. Og... så finder vi lige en
Kæmpe græs igen. Jeg ser, nu bliver jeg excited. Nu rejser mig op i stolen. Nu bliver det vildt det her, hva'? Så kopierer vi simpelthen her. Og så 340 finder det kort, vi vil have i dækket. Jeg tror, vi tager Ariana for fyldt hånden op. Så. Hvad vil de så gøre? Det føles rigtig ulækkert, men også rigtig godt. Og så begynder vi bare at fjerne alt det, han smider ind nu. Det fjerner vi bare med græsfætteren. Nå, nu bevæger jeg jo noget. Lad os håbe på, at vi trækker en Giovanni her. Giovanni's Mewtwo, eller Team Rocket. Det er jo lidt Giovanni, ikke? Han har ikke så meget at gøre. Det føles godt. Artisan, du kommer bare. Torchic. Lad os håbe på noget godt her. Det var ikke særlig godt. Hvad har vi tilbage? Der er bare Mimikyu, så blander vi egentlig bare hånden. Hvad har vi? Vi har 2 Psychic i. Spørgsmålet er, om vi ikke bare skulle slå på Pidgeyn. Eller Pidgeotto. Fordi hvis vi så trækker Giovanni, så kan vi slå den ud. Jeg siger Pidgeotto, Pidgeot selvfølgelig. Den roterer også lige med et fandme godt kort. Den har abilityen her. Quick Search, hvor du må gå igennem hele dækket, og så bare tage lige det kort, du er oppe på den. Hvilket er ret crazy ability. Yes, kom. Og vi har rigelig tid. Vi har kun one price os nede, så vi har faktisk okay tid. Men Giovanni nu vil redde os spillet. Yes. Lad os se, hvad du kan. Og nu. Hvad er vores muligheder herfra? Starter lige her, den er pre-retreat, så den kan vi altid rykke. Det var godt nok en kedelig omgang. Vi kan angribe her også ind i den, men er det nok? Det er spørgsmålet. Jeg tror bare, vi er nødt til at give noget skade ud her, så jeg ved godt, det er lidt crazy, men han har ikke rigtig råd til at smide frø, og jeg skal gerne slå Mimikyu ud. Så kan vi finde en ny. Hvor meget har vi noget Rocket Energy? Nej, så vi skulle gerne stadig være 2 tilbage.
Lad os se, hvad de finder på. Mhm. De kører også high risk her. Vi er garanteret sejr med Giovanni. Jeg er ret sikker på, at han angribe turen efter den har angrebet. Hov. Nej, han er nødt til at trække den tilbage. Og så slår han 2 gange 120. Spændende. Er det ikke 2 gange 120? Jo. Shinobi Blade simpelthen. Det var da vanvittigt. At han ikke fjerner Mimikyu. Nå, han kunne ikke få nok energi på det, kun en. Nå, men så har vi vundet. GG. Ja, det rumler. Det er lige meget, hvad vi trækker. Kom. Så ind til Mimikyu. Og bum. Tak for kampen. Nej, vi behøver sikkert søge efter et kort, når vi har vundet jo. Der var maximum build. Eller var det kampen for? Jeg kan ikke engang huske det, mand. Det kører rundt. Ja. Siger den her. Skal vi lige... Vi tager en til. Vi tager en til, så må vi se, hvordan det går i dag. Det er lidt bedre at være tilbage på Mewtwo. Den kan lidt mere. Flexi 33. Så kører vi fandme. Tails. Kom. Husk at like, subscribe, tryk på klokken, ikke? Jeg glemmer at sige det i starten, det har jeg fået at vide, jeg skal, men jeg glemmer at sige det. Men vær lige sød. Det er ikke så svært. Bare lige tryk, det gør mig så pisseglad. Hvis I lige gider at like den. Skriv en kommentar. Fortæl mig et eller andet. Fortæl mig om jeres dag. Hvad fik I at spise i går? Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er bare hyggeligt at interagere med jer. Det gør mig bare glad. Så meget kan jeg sige. Så I skal ikke være blege for lige at fyre en lille kommentar ned i boks. Er det Alakazam? Det kunne jeg godt lidt være bange for. Hvad finder de på? Ja, yeah. Sørme så. Vi har kun 2 archer til at disrupt deres hot. Det er lidt hårdt. Men det kan lade sig gøre. Okay. Det tør de godt. Det er be my guest. Det er gratis 2 price, og vi har ikke noget, der er dragon i dækket, så det er vildt nok at spille den ud. Kun én. Jeg kan se, om det virker. Så må de virkelig kunne trække næste tur. Okay. Ja, Archer klar. Det er jo så lige meget, vi smider ham ud nu, men... Eller ikke ud, vi smider ham tilbage i dækket. Skal vi ikke bare spille den? Og så håbe på, at vi trækker et eller andet, der kan bruges.
Ja. Jeg tør sgu ikke smide Mewtwo ud, mand. Jeg tror, vi holder den her. Giovanni og en energi, så er vi godt kørende. Jeg ved sgu ikke lige, om vi kommer til at se. Men det kunne være storartet. Du smider bare Battle Cage, du. Crazy. Jeg tror faktisk, det bliver sådan her. Kommer ikke til Giovanni i den her omgang. Det gør vi sgu ikke. Eller det kan vi godt, men vi kan ikke bruge ham. Spørgsmålet er, om vi bare tør tage den første KO. Vi skal lige se, hvad der sker her. Vi går. Det går, at vi bare skal have ballet i gang. Den til æderkop. Hvad er deres plan her? Er det at tage en virkelig lang tur? Jeg skulle da ikke fjerne Battle Cage, jo. Det var dumt. De spiller ikke noget hand disruption, tror jeg. De skal jo have så stor en hånd som overhovedet muligt. Det er mere den der Clefairy der. Jeg synes, der er mærkeligt. Det giver ikke nogen mening, kommer de skulle have den med. Ja, vi ser. Hvad med dig? Interessant. Andy, er du nu, eller hvad? Nej, du har jo spillet energi for hånden. Der er Giovanni. Det garanterer os jo ikke noget KO. Men vi kan fjerne den her, så han ikke får den tilbage på hånden. Jeg tror faktisk, vi gør. Fordi det er irriterende. Så var jeg sådan her. Jeg tror faktisk bare, vi smider den derovre. Så fjerner vi her. Fordi han bliver ved med at blande enriching med ind i dækket, så kan han trække 4 nye hele tiden. Og jo mindre hånd de kan have, desto bedre. Det er voldsomt at smide den her ned, men så er vi sikre på, at hvis vi udvikler den, og de knocker den her ud, så kan vi smide en græs på hver, så er de begge to klar til at Jeg må jo få fat i Lillys Clefairy.
med maximum build lige at banke den ud. Så er vi virkelig godt sat. Men om det er en mulighed, det ved jeg sgu ikke. Okay. Det må have været en dårlig hånd. Spændende. Men bare den for at ofre den nu. Det ser jo meget godt ud for os, kan man sige. Tag 1, 2, 3, 6. Træk nogle flere kort. Vi kan lave Giovanni-pladen næste gang på Clefairy. Og så burde vi faktisk ved at have lukket det her ned, tror jeg. Det burde være ret godt med. Jeg ser, hvad de smider ind. Skal jeg til at slukke for musikken i det her spil? Jeg er træt af at høre på det nu. Mit er skruet ned, når jeg spiller, det vil jeg gerne indrømme. Jeg hører det ikke så meget. Men I får det ret meget igennem, og jeg kan godt så det fra, og så smider I bare noget andet musik ind over. Jeg tænker, så er der lidt, så holder det sig lidt til Pokémon til, at man bliver sgu også lidt sindssygt af det der musik hele tiden. Er de gået? Ja. Yeah. Lækkert. Jamen, så tror jeg faktisk, det var det for i dag. Lad os se. 13 er vi så ikke lige op, eller hvad? Level 86, mand. Så kører vi. Collect. Alle de point. Ja, det er flot. Hvad siger den så? Hehehe. Eternatus, mand. Så 40 point. Fucking kun 40 point. Så er vi der. Så næste video, der går vi efter. Der er vi nødt til at grind. Det må blive en længere en. Så grinder vi fandme, og så får vi Mewtwo med op i Master League. Og så finder vi på noget andet. Men nu skal jeg lige have selvtilliden tilbage efter det der Slowking der. Det kunne jeg slet ikke holde ud. Men tak fordi I kigger med. Husk like, subscribe, tryk på klokken. Vi ses derude. Vi ses i POV en af dagen. Der kommer en arbejds-PV op fra Matravs. Gå ind og se deres nye vlog. Der er meget med. Jeg er pisse sjov. Jeg er pisse sjov. Og hvis I kan lide Mr. Poxycat, så kommer lidt reference. Ellers så hæng god dag, aften, nat. Hvornår end I ser det. Hej hej.